John, var det ikke den her, var det sidste år, så vidt jeg husker, den, der kom noget til at fjerne algerne, noget Green Away eller sådan noget lignende? Nu hedder det Pist Væk, og er præcis det samme, som var i flasken sidste år, men det havde bare et forkert navn. Okay. Det tager alle de uønskede belægninger på tælstof, alle de fugtige steder, hvor det kommer. Ja. Det gør det også på terrassebrædder og på plastikmøbler og alt det her. Brug det alle steder. Belægningerne, de dør simpelthen og bliver lige lidt sølvgrå, og så forsvinder de. Ja. Men prøv lige at fortælle mig, hvordan man bruger det, for jeg tænker på, at nogle gange, så står jeg med sådan en flaske, og så er min vogn snavset, men snavset, og der kan være sprøjtet noget op på. Så jeg tænker, bør jeg vaske hele vognen først, eller hvad? Hvis det er de belægninger, vi snakkede om, at så drejer man på den her og pister tyndt lag ud på, og så er ganske kort tid efter, er de væk. Okay. Men de er bare væk. Jeg skal ikke skylle efter med vand eller gøre noget? Det gør vor herre selv. Ja, det gør han jo meget i Danmark. Jo. Meget i Danmark, når det regner, ikke, så sørger han for, at det hele forsvinder. Så. Og det gør det. Det forsvinder som duk for solen. Okay, så man kan bare gå ud og sige... Ja, pist, og væk. Ja. Ja. Jeg skal lige se, hvad der står, og skal spørge om noget. Fjerne udsk belægninger på teltdug, plastoverflade osv. Så det er, som du siger, det er telt, det er møbler, det er de forskellige ting, du har. Ja. Jeg skal lige sprays, jeg skal se, om jeg kan finde ud af det. Sprays på alle områder, der tåler vand. Ja, pist væk, teltrand, sprays på alle overflader, effekten ses løb af få dage. Tjek lige, at tekstiler ikke er mørnet før brug, det er klart. Ja. Det er jeg skal ikke tytte, den har den rigtige blandingsforhold og så videre der. Ja. Der skal ikke gøres noget som helst, det skal bare pistes på et tyndt lag. Og hvor skal man købe den henne? Alle campingforhandlere har den. Pist væk skal man huske. Det skal man huske. Ring fritid, pist væk. Ja.